Hej sammen og velkommen. I dag vil jeg gå i bad. Det her er bruser. Jeg bruger min respons og en teleskop. Nu vil jeg redde mit hår. Det går ikke så godt så tit. Jeg har meget filter lige nu, så jeg tror bare, jeg vil lade være med at redde mit hår. Jamen, det går ikke så godt. Så skal vi have tøj på. Jeg tager mine shorts her. Pinke shorts fra M&M Junior. Og mit undertøj, det er privat. Så det får jeg ikke se. Det her er mine ben med shorts. Jamen, jeg har franske negle lige nu, så det fik jeg lige at se. Ja. Så skal vi vist videre her. Det var lige mig. Så skal vi have noget tøj, eller en top, og jeg kan bare aldrig finde noget. Så fandt jeg endelig en top fra H&M. Den tager jeg på. Så lukker jeg et skab og kigger mig i spejlet. Så skal jeg have aftensmad. Jeg får pizza, og jeg skal da også lige have et glas mælk. Så jeg finder et glas i et skab, lukker skab og går over med glasset, hælder mælk i. Simpelt. Ja. Så skal jeg have noget mælk, så det drikker jeg lige. Og så skal jeg også lige smage på min pizza. Den er rigtig god. Jeg elsker pizza. Så er jeg færdig med at spise. Ja, jeg kan godt klemme lidt mere mælk ned i kroppen. Ja, det går godt. Ja. Så er jeg færdig med at spise, så derfor går jeg lige over med min tallerken. Jeg har ikke spist så meget, men jeg skal lige give det der pizza til min hund. Så går jeg op på mit værelse for at tage noget læbemad på og finde mine ting. Jeg går bare ind på mit værelse. Det er lidt rodet. Så går jeg bare over til mit skrivebord og finder det, jeg skal bruge. Jeg skal bruge 3 læbemad, men jeg ved ikke hvad. Først finder jeg Ears i Raspberry. Og så finder jeg min Nivea Lip Butter i Blueberry Blush. Og så finder jeg den sidste læbemad, som er Nivea Soft Rose. Og jeg starter bare med min Iris. Og ja, den kommer jeg bare på. Bla bla bla. Ja, den tager jeg bare på. Den gør mine læber store. Så tager jeg min Nivea Soft Rose, og den gør bare sådan. Det er flot. Og det skal jo også være lidt flot, fordi jeg er ikke færdig med mit YouTube. Og så finder jeg en læbemad fra. Den tabte jeg lige i gulvet. Fedt. Der finder jeg den bare frem, og den er godt være lidt tør, så jeg skal bare lige tage noget på mine fingre. Og så er jeg egentlig færdig med det. Så skal jeg bare lige finde mit dagbog frem. Her har jeg min dagbog og mine nøgler. Og så skal jeg lige lægge det, så jeg kan finde det. Så skal jeg lige have mit penalhus med One Direction. Jeg er ikke kvinde One Direction. Så skal jeg bare ned med det. Ned med det. Ned med det. Så går jeg bare ned ad trapperne. Det går ikke så godt, fordi jeg skal holde alle tingene. Ja. Så nu går jeg med det skub. Ja. Så sætter jeg mig for at skrive mit dagbog. Ja. Jeg har mine nøgler her. Ja. Fedt.
Ja. Så finder jeg min blyant frem. Og det er bare en rød blyant. Ja, så skal jeg bare lige. Ja. Så er jeg færdig med at skrive min dagbog. Jeg har lige låst den. Så skal man rød. Så skal jeg have min blyant i Pinalus. Spritus Pinalus, den har ikke brugt. Bare lige op, så låser jeg. Eller ikke låser. Lukker Pinalus. Så har jeg min nøgler. Og jeg på bogen. Og min Pinalus er lige på. Så slipper jeg over ved siden af skabet. Åbner jeg skabet. Og derind lægger jeg det. Jeg lægger først Pinalus. Så lægger jeg bogen. Lægger bogen på skolen. Lige her med. Men ja, så tror jeg, at den her video, den er ved at slutte. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Ja, det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Så ses i næste video. Hej hej.